Her har vi den gode Daniel, der står på at sørge for aftensmad til os. Til videre tror vi ikke, han har været så heldig, men vi ved det ikke endnu. Vejret er nogenlunde. Det har været lidt omskifteligt i dag, men mest sol. Vi har haft en lille smule regn, ikke noget at brokse over, men her er vi i Camp 2, hvor vi sidder lige og spiser aftensmad. Det er sådan udmærket. Vejret er dejligt, og man kan sige, det bedste ved det her er måske det derude. Så er det dag 3, og jeg har brygget mig en lille god kop kaffe her. I dag skal vi ud og vandre lidt. Ikke med al vores oppakning, og vi vil lade lejen her stå, men vi skal lige derned af og fiske lidt. Der er en udmunding for en flod, som vi skal fiske i. Det er jo ret godt at fiske et sted. Vores mål er jo i sidste ende og ende. Helt dernede i bunden af søen, der er der nemlig 2 af sådan nogle udmundinger for nogle ret store søer, der løber op. Skal vi selvfølgelig, der er godt at fiske, der er nogle vandfald, som jeg kan tage billeder af, og så videre. Men godmorgen herfra. Her har vi så Camp 3, også kendt som The Beach. Henrik han laver lejrbål dernede. Vi har en udmærket udsigt fra campen, må man sige. Men selvfølgelig har vi stadig gletsjeren derovre. Og så leger det lidt med pastelfarverne dernede. Og så har vi Daniel, man kan nok ikke se ham, men han render rundt derovre et eller andet sted og hopper rundt. Så det er sgu hyggeligt nok. Man kan sige, at med den her udsigt, så er det sgu egentlig ikke så slemt. Det kan man ikke sige. Det er i hvert fald perfekt at sidde og nyde aftensmaden i det. Ja, lidt regnvejr skal der jo også til. Nu har vi hele ugen haft godt vejr, på trods af, at vejrudsigten har sagt regn. Kortene er pakket ned, men en god sten, saks, papir, det kan man jo klare. Ja, så er Camp 3 pakket ned, og vi skal til at bevæge os op til Camp 4, op ved en sø, der hedder noget med Gok, hvilket vi primitive backpackers jo synes er vældig morsomt. Ja, vi skal hen af i den retning der. Der skal vi hen og finde nogle hytter, der skulle ligge, ifølge kortet i hvert fald.
og så skal vi ellers igennem skoven og myggehelvede, og så ender vi op ved søen.